Godmorgen vloggen. Vi lige tjekke ud af vores Airbnb i dag og skal videre til Bratislava. Så let's go! Vi har rejst i 4 timer og et eller andet nu, og det har gjort vores tog forsinket. Vi havde kun et 6 minutters skifte mellem det her tog og det andet tog, vi skal på. Men det her tog, det er forsinket, så når vi kommer ind, så kører det andet. Men vi vil prøve at se, om vi kan nå det. Og ellers så går der et andet tog om 2 timer, vi kan tage. Så vi kan også nå at få noget mad. Men vi vil se, om vi kan prøve at nå det tog, vi skal på nu. Go. Det er den der. Hvad? Nå. Perfekt. Grineren. Så den kommer herover nu? Det, hold kæft, det er godt skift. Hvad? Der står 10:55. Spørgsmålet er, om den er kørt. Nej, retter, der kommer et tog dernede. Hold kæft, for heldigt. Det kom der, det tog, vi skulle med, så vi skal bare lige ud af det tog der, så derhen. Der foregår i det land her. Hallo, giv mig et førstehåndsindtryk til Bratislava. Ja, det er lidt kogt hernede, vil jeg sige. Er det lidt kogt? Ja, det er kogt. Det er lidt kogt. Det virker lidt mærkeligt hernede. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan ikke beskrive det. Der er sådan en hovedbanegård. Nu har vi jo været i Hamburg og Berlin og sådan noget. De er jo kæmpe store, deres hovedbanegård. Hernede, der er det bare sådan Skanderborg station. Hvad er det? Raller, vi skulle have noget mad. Du sagde lige selv, du var sulten. Han har by the way lige skubbet mig alt muligt, så det var bare hævn. Der var 5. Bro, ved du hvad jeg elsker? Jeg elsker vand. Jeg elsker vand. Jeg prøver lige at optage, hvad vi laver. Prøv at tage den. Her er endnu et bevis på, at Rasmus har lige givet at filme til vloggen. Cute. Giv en rating, før du har smagt burgeren. Ja, det er det. Umiddelbart så ser McDonald's Bratislava godt ud, men vi skal lige prøve at spise noget af det, så er det, vi kan give en bedre vurdering. Jeg vil sige, det var den bedste burger, jeg har fået på turen. Altså på det var meget frisk. Ja. 8 ud af 10. Rigtig god salat faktisk. Ja, og for sådan 2 kroner mere, så vil du opgøre det til sådan nogle tykke fritter. De var altså også ret gode. Jeg vil give 8 ud af 10. Altså er det forhold til Danmark eller hvad? Det siger. Altså bare hvordan du synes, fordi der er ikke noget, der slår dansk mækken. Jeg har ikke noget at der slår dansk. Ja, jeg var også noget 7,5 ud af 10. Ja, det var godt. Anbefales. Ja. Det er jo the working man. Se. Jeg har dig. Du må ikke kigge ned i jorden, du må ikke kigge. Og så prøv at kigge nu. Wow. Den er meget blå. Den hedder også The Blue Church. Vi kom ind på vores hostel, og vi fik sådan en mega lang introduktion. Det er åbenbart et meget socialt hostel, men jeg ved ikke lige med sengeområdet her, det bliver crazy. Man skal sove 12. Det er mange. Men nu vil vi lige slappe af og finde ud af, hvad vi skal lave. Vi har taget ud mod gaderne igen, og skal egentlig have noget spise på et tidspunkt. Vi skal ud og se noget. I dag. Så skal vi have noget popcorn på et tidspunkt. Nej, vi skal have noget mad først, og så skal vi have noget popcorn.
Nej, det kan jeg ikke. Igen. En slags papir om, hvem der finder noget, så. Mig og Raller, vi har givet sten, saks og papir om, hvem der skulle vælge et sted at spise, og nu er det Raller, der har valgt. Lad os se, hvad Raller han kan vælge. Jeg vælger altid bangers. Gør du det? Ja, det gør jeg. Okay. Hvad sagde du lige, Raller? Pressede du mig lige til at drikke? Altid. Vi skal have en øl, åbenbart. Det er Raller. Jeg tager bare det samme som Raller, fordi det er ham, der valgte stedet, så han må jo vide, hvad han har valgt det for. Jeg ved godt, hvad jeg skal. Hvad skal du have? Du siger ikke. Hvad skal du have? Hvad skal du have? Jeg siger det ikke, fordi du vælger bare det samme. Okay. Hvad for en øl skal vi have? Det er godt spørgsmål. Der er en halv liter her. Ja. Tror du det? Ja, det tror jeg. Skål. Skål. I slovakisk øl. What a snitch. Hvad siger du til det? Hvad er det, vi skal have? Popcrawl. Vi skal på endnu en popcrawl. Jeg skal drikke. Det var Rallers idé. Bare mor og far, så jeg ved det, så er det Rasmus, der har fået mig til at drikke alle dage hernede. Selvom jeg kun har drukket to. Ja, så vi er lige med dig til popcrawl, men vi starter med sådan noget rooftop her på vores hostel, hvor der er en rooftop, og så skal vi drikke der og lave en bryglejr, og så skal vi videre i byen efter det. Jeg ser dig køre det der. Good match. Good luck. It's gonna be a good match. Come on, pal. Hey, let's go! Video Kadriona! Kadriona! Hey! Hey! It was best! I'm gonna spin you. You have to close your eyes. That's rugby union. I got the bro. You put the stick down and then jump over. Okay. 9, 10. Put it down and jump over. Jump! Hey! Like a 5-minute player, I'll go all 10. And tonight, guys, we're gonna be doing something that is gonna be showing you how alcoholic we are around over here. We're gonna do a beer bong. But before we do this beer bong, guys, don't forget to buy the wristband from our sexy and beautiful and innocent bartenders over there, please. Nice. Make friend of these guys. They're gonna be responsible of make you drunk and have a good time around over here. For those who don't know, Bratislava is not the drunken cousin of Vienna, alright? This is not only a place for 20 euros flight trip from Prague. This is a place where we go a lot of party around over here in Bratislava. And tonight, guys, remember this pub crawl. We're gonna go through some pubs and then we're gonna go on a special night, somewhat like a club, alright? And also, we got a special thing. Tonight, we're giving away more than 70 shots for free for everyone. Where are the drinkers? Hey! Where are the alcoholics? Hey! Where are the singles tonight? Hey! Alright guys, right now, we're gonna be doing the beer bong with our beautiful and innocent Jamie over here, the manager of the hostel, guys. Please, everybody! How do you all? Cross street shows. Let's hear it. Come on! Jamie! Alright, everybody! 3, 2, 1! Bunch of alcoholics here. Oh yeah. Yeah! I want your eyes. No, don't give a little bit. A lot. You can't be putting the thumbs up. You can't be putting the thumbs up. You just spat half of it out. Prøv lige se det her, bro. Hvor meget jeg havde brækket mig. Nej, Oh yeah! Hey! It's like part of the demo. Oh, you're drinking it in what? I thought you were meant to. Yeah, it's a shot. You fucked up. Very cool. There you go, baby girl. Come on, it's not Jonah. Rasmus, hvad venter vi på?
Pomfritter. Pomfritter, venner på vores pomfritter. Så vi er i Så vi er i Slovenien, og vi har lige fået pomfritter. This is mine pomfritter, and this is Rasmus. Pomfritter. Pomfritten, yeah. Ja. Så vi har lige fået pomfritter, og det tog vildt lang tid. Men vi gad ikke være inde på det der popcrawl sted, fordi der lugtede af røg. Så vi har på pomfritter i stedet. Give me a shot. Og close him out. Wonderful. All right. Hvad foregår der, bro? Ja, det er undergrunden, det mener jeg. Godnat vloggen, vi er skrevet. Ja. Klokken er 2, og vi er gået tilbage til vores hostel. Ja. Og skal til at sove, for vi skal op og til det der slot i morgen, eller et eller andet. Vi finder ud af noget. Ja. Tak fordi I har set med på den her video. Husk at like og sub. Og så ses vi bare i næste video. Tak fordi I har set med. Mange tak. Hej.